og lade en ganske lille del af samlingerne flytte ind, mens vi står og ser på. Så derfor vil jeg gerne bede om, så mange I kan, at rykke tæt på, men ryk væk, ryk om bag de farvede linjer, så der kan blive plads til kulturarven. Jeg skal lige tage billeder. Og det første, der kommer rullende, det er faktisk noget, som vi allerede har hørt, har spillet en ret stor rolle i opbygningen af huset. Det er Aalborg Bys pengekasse. Ja, den får vi ikke brug for mere. Jeg har lov at sige en lille smule om de ting, eller i hvert fald nogle af de ting, der kommer ind. Som Per lige sagde nu her, så den første ting, vi tager ind, det er Aalborg Bys Kemnerkasse. Og Kemneren var i gamle dage ensbetydende med det, man i dag vil kalde kommunaldirektør. Og den kasse, man så ligesom har haft som Kemnerkassen, har så også været som hovedkassen i byen. For mange år siden fik museet bede om at opbevare de her kasser, byens arkivkasser. Så det her med at samarbejde med Aalborg By, det er jo altså ikke nogen helt ny ting. Jeg synes, det er meget flot, at man har tur overlade kasseforholdningen til Historisk Museum. Nu er det sådan, at der skal faktisk 3 nøgler til at åbne den her kiste. Den fik vi ikke med. Så mere har jeg heller ikke stolet på os. Så om der ligger sådan en eller anden skjult skat hernede, det ved vi ikke. Det ved godt lidt alligevel. Fordi nu er det sådan, at Aalborg Stadsarkiv, de opbevarer alle de gamle kommunale kassebøger osv. Det er gamle dage gjort meget ud af at finde sådan nogle flot ind. Lige de her 2 stammer fra fattigvæsenet. Det ved jeg ikke, om der ligger noget helt i Flemming. Men i hvert fald, så hvis man kigger i dem, så er der noget, der tyder på, at der ligger ikke noget skat i den her. Og hvad gør man så? Hvis man fattes penge, så kan man jo helt bogstaveligt gå ud og grave op af jorden. Så den lille eksempel på vores arkeologiske samling, som jo også er en meget stor del af i hvert fald Historisk Museums samling, så har vi her en mønt fra kong Hardeknud. Han levede, eller han var konge fra 1035 til 1042. Den her mønt er speciel, fordi det er den første gang, man har et skriftligt bevis på Aalborgs eksistens. Der er nemlig trygt, at der er forbundet, at den er trygt under Hardeknud i byen Alahude. Det var datidens navn for Aalborg. Og Flemming, så har vi brug for at få en officiel åbning. Er I klar til at arbejde i det her hus? Ja. Det har jeg set. Ja, og det næste, der ruller ind, det er en pallefuld færdigpakkede arkivæsker fra Aalborg Stadsarkiv, privatarkiver. Og den er lige parat til at blive kørt ind, og kassen er sat på plads. Og det er en af de i alt ca. 900 paller af den slags, der er plads til i arkivet. Og vi har kørt 700 af dem ind. Det her det er en skulptur af Kai Nielsen, som er, og det er jo en del af en skulptur, vi har, der er 7-8 separate dele, og sådan er det tit med store skulpturer, at de er stykket sammen af forskellige dele. Her er det en gips afstøbning af en brønd, som står nede i Forborg, som hedder Hymerbrønden. Da den blev stillet op i 1912, så var det en kæmpe skandale. Og det var jo meget på grund af den her centrale del, som vi ser midt i værket. Det hjælper altid lidt at give det en mytologisk titel. Og det er en historie fra den nordiske mytologi, som hedder, eller handler om Ymer, der diger hos koen Authumbla, mens koen slikker en person, som hedder Buer fra en salgsten. Det er ret kompliceret, men det er simpelthen samlet i sådan en cirkulær form.
Det er ikke sikkert, det ville vække så meget skandale nu om dagen, selvom jeg kan godt høre, at interessen er der. Altså fra Historisk Museum, så har vi jo flyttet noget, der ligner 200.000 genstande ind. Men de mindste, det er små glasperler, men så har vi så altså også noget i den her størrelse. Så det er så meget svært at sige. Og så er det selvfølgelig også noget med at vise, nu har Flemming Møller Mortensen inde på det før, det der med, at det er jo ikke kun Aalborg Kommune, man snakker. Nu er Hals kommet med i den sidste kommunalreform, men vi har jo samlinger fra meget andet end bare Aalborg by. Hals er så repræsenteret på den her måde. Det er en rigtig, rigtig fin ting. Den har været lånt ud til Hesse Museum mange år, men kommer tilbage igen. Og vi har den altså med borgere og det hele i, og den har en fantastisk udsagnsværdi på, hvordan det har været tidligere. Så kan man sidde i siden af det.